Ny dag, ny drink, og det her det er faktisk en grejpedrink, og det er Louise, der har bestemt. Hej Louise! Hej Smukke. Jeg er mega glad for, at du har valgt mig til at lave din drink i dag. Og jeg tænker, at vi skal ud i noget regnbuefarve, og derfor skal du bruge en blueberry jelly. Du skal bruge en lyserød shinka eller rød, det bestemmer du selv. Og så skal du bruge en af de C-vitamin. Min personlige favorit er den med passion. Den smager super godt, og jeg tænker også, det vil give noget lækker smag til den her lemon. Og ellers så er det bare at bygge den op. Så må du have en fantastisk rejse i Thailand, der er så smukt. Så har vi lige fået købt tingene, så vi har selvfølgelig is og jelly. Den har passionsfrugt vitamindrik, så den glæder mig faktisk til at tastes. Og en rød Singer Red Lemon Soda, rød citron sodavand. What? Nu hælder vi lige jelly i. Okay, det tastes altså lige. Den er god. Og ja, men nu skal vi have fået mixet. Nej, den er jo jelly. Nej, det gør det ikke. Det er for jelly. Vi tager altså lige den blå til sidst, fordi den er virkelig tyk. Den er orange. Den er god. Okay, hælder det om på det blå jelly, som der er ribbet. Og så tager vi rød Singer Lemon Soda. Nej, der er land på mine bukser. Måske skal vi faktisk lægge den blå om på først, så det ikke sådan mixer helt sammen. Så nu kører jeg det ud i siden, så det sådan løber lidt ned, hvis man kan. Eller er det for svært? Ej. Okay. Jeg bliver nødt til at stoppe nu, fordi ellers kan den røde nemlig ikke løbe ned. Men vi skal lige taste den røde. Cheers! Den smager interessant. Nej, nu bliver den lille til toppen. Men jeg tror, det virker, vennerne. Lægger vi resten af det blå op på toppen, så det bliver lidt sådan virkelig farverig drink. Og tusind tak til Louise, at hun fandt ud af, at man kunne lave så farverig drinks. Okay, den blev okay flot. Udseendet, rating, 10 ud af 10. 10 ud af 10. Den er sygt flot. Træk sugerøret op igennem alle smagene. Så skal man smage alt nemlig. Okay. Ja. Den her. Det er som lykkes. Kan I huske? 10 ud af 10. Så jeg rater også den her 10 ud af 10. Og tusind tak for, at du har bestemt drikken, Louise. Hej hej vennerne!